Jeg vil i denne video vise, hvordan man meget hurtigt og nemt kan lave en tabuleret opstilling, som ligesom den man ser i dokumentet her. Jeg har allerede markeret opstillingen, så hvis vi kigger op i linealen, så kan I se de tabulatorstop, som jeg har brugt for at få opstillingen til at se ud på den måde, som jeg gerne vil. Og herover kan I se, at jeg har brugt et, en venstertabulering, der betyder, at teksten skal stå lige i den venstre side. Herover kan vi se, at jeg har brugt et, en decimaltabulering, og det betyder, at. I teksten, men selve tallene, de skal være centreret efter det komma, der står i selve tallene. Jeg vil prøve at vise jer, hvordan jeg laver opstillingen, Så jeg går nedenunder her, og så går jeg i gang med, som det første, at vælge de tabulatorstop og sætte dem på linealen, sådan at jeg kan gå i gang med at tage den. Jeg går lige op, og så klikker vi heroppe på det lille felt heroppe, indtil jeg finder de, eller de tabulatorstop, som jeg skal finde. Og lige nu når jeg peger herop, så kan I se, at det er en venstre tabulering, jeg har fat i her. Så jeg går ind og så sætter jeg den omkring ja, omkring 2. Det synes jeg, det ser fint ud. Så vil jeg også gerne have en omkring 12. Og øh, så skal jeg have fat i øh, en decimal så Eller en decimaltabulering. Så jeg går hen og så klikker jeg hen, indtil jeg får fat i den rigtige. Det har jeg nu. Og den går jeg hen, og så klikker jeg på 14,5. Så er den placeret der. Så vil jeg meget gerne have sat fyldtegn ind, og fyldtegnet er dem, man ser her. Og de bliver altid sat ind foran det tabulatorstop, hvor man sætter dem på. Så jeg går op og så dobbeltklikker jeg herop på det, der er ved de 12. Så går jeg ned og markerer det i listen her. Så klikker jeg på de fyldtegn, som jeg gerne vil have sat ind, og det skal være punkter. Og hvis jeg lægger mærke til det, så er der mange andre slags, der også drejer, og der er en understregning også. Nå, men øh, jeg er tilfreds med det, jeg har valgt nu. Så jeg klikker på indstil, og så siger jeg OK. Og så kan jeg faktisk gå i gang med at taste ind. Nu er det vigtigste, det er sat, og det er, jeg ved, det er korrekt, det jeg har lavet. Så jeg trykker på tabulatortasten en gang, for at komme hen til det første tabulatorstop, som vi kan se op i linealen. Så skriver jeg kontingens. Så trykker jeg på tabulatortasten igen, skriver kroner, trykker på tabulatortasten igen, og så skriver jeg uh, 75,00. Så taster jeg Enter, så trykker jeg på tabulatortasten igen, så skriver jeg Rykker, Gebyr, trykker på tabulatortasten igen, skriver Kroner, trykker på tabulatortasten igen, skriver 5,00 så taster jeg Enter for at komme ned i linjen nedenunder. Og lige nu, der kalder jeg det er ikke for tabulatetasten, men nu kalder jeg den for tabtasten. for det kalder man den også. Så jeg trykker på tabtasten, så skriver jeg i alt, trykker på tabtasten, kroner, trykker på tabtasten, og så skriver jeg 80,00. Nu hvor jeg er færdig med at lave selve opstillingen, så kan jeg lige tjekke om alt det er, som det skal være. Umiddelbart, så kan jeg jo se, at det ser rigtig fint ud. Men jeg kan også gå op og klikke på det lille ikon, vi har heroppe, der hedder vis alle. Og uh, der kan jeg faktisk se på de små pile hernede, der vises, hvor mange gange jeg har trykket på tabulatortasten. Og jeg må indrømme, når jeg har set folk har lavet tabulerede opstillinger, så er det som regel, der, det går galt. Det er, hvis man er kommet til at trykke for mange gange på selve tabtasten. Man kan gå op, og så kan man tjekke det ved at gå op og klikke klik på det lille ikon, vi havde herop. Jeg slår det lige fra igen, fordi vi skal ikke bruge det til mere. Nu kan I prøve at se, så markerer vi lige opstillingen herover, og så går vi hen, og så laver vi en ganske almindelig understregning her. Så markerer vi lige det sidste hernede, og så går vi op, og så laver vi lige en dobbeltunderstregning under det. Så kan I se, så ligner opstillingen rigtig meget. Det kunne jo godt være, at jeg godt kunne tænke mig at flytte rundt på noget af det. Og hvis jeg skal det, hvis jeg skal flytte rundt på nogle af selve de der tabulatorer, så skal jeg markere hele opstillingen. Så jeg markerer lige opstillingen igen. Og så kan jeg gå op på selve linealen, og så kan jeg trække i de enkelte tabulatorstop, så kan jeg prøve at se, så kan jeg faktisk flytte rundt på dem på den måde. Så kan jeg faktisk få det til at se pænt ud på det papir, hvor jeg nu vil have det. Så kan jeg tilpasse det efterfølgende. Det kunne også godt være, at jeg har fundet ud af, at et af de tabulatorstop jeg har sat, det måske er forkert. Det er det ikke i det her tilfælde, men hvis vi går over og kigger på det tabulatorstop, jeg har sat her øh, ved, ved 2,1 eller andet. Hvis jeg nu dobbeltklikker på det, og så ændrer det fra en venstre tabulering til en højre tabulering, så skal jeg prøve at se, så går jeg ned, og så markerer jeg det lige hernede. 2,25, det vil jeg meget gerne have, at det skal være en, øh, en højre tabulering i stedet for. Og så ser vi OK. Så betyder det faktisk, at teksten kommer til at stå lige i den højre side i stedet for. Det kan godt gå i det her tilfælde. Hvis jeg nu uh, gerne vil uh, nedenunder den opstilling, jeg har lavet her, og så kunne jeg faktisk godt tænke mig at lave en helt ny opstilling med nogle helt andre tabulatorstop, så er det vigtigt at vide, at uh, når jeg taster Enter, så arver den de her tabulatorstop, som jeg har sat, de fortsætter ned i de underliggende afsnit. Og det betyder faktisk, at jeg skal slette dem, og det gør jeg ved at tage fat i dem, og så trækker jeg dem ned i papiret. Sådan. Og så betyder det, at jeg faktisk kan lave nye opstillinger i dokumentet. Det vil sige, at jeg kan for eksempel have seks forskellige tabulerede opstillinger med meget forskellige tabulatorstop uden problemer. Bare jeg ved, og jeg lige husker på, at jeg lige skal trække tabulatorstoppene ned, når jeg er færdig med en opstilling. Det var sådan set det, jeg vil fortælle omkring tabulatorstop, og jeg håber, at det er noget, du kan få glæde af fremadrettet, når du skal sidde og lave nogle flotte opstillinger i dine Word-dokumenter.